at Christian Mejdahl Buhl han er kendt for sin dybe, hæse stemme, sine vilde tatoveringer og en nærmest faretruende maskulin fremtoning. Roy Charles Graham erobrede den netop overståede Heartland Festival under sit alias Regan Boleman, og med sine monsterhits som Human og Skin har briten cementeret sin position som en af tidens største sangere. Vi udnyttede stjernens besøg til at vende op og ned på forestillingerne om maskulinitet og stillede udelukkende den 31-årige sanger såkaldte dame blandt spørgsmål. Lyt til Human, mens du læser. Regan Boleman, Human, hvordan gør du dig klar om morgenen? Jeg har en søn nu. Så jeg står op meget tidligt om morgenen omkring klokken 6, fordi jeg er nødt til det, her. Der er et menneske, jeg er ansvarlig for. Men jeg nyder tidlige morgener nu. Jeg har et hus ude i skoven, og vi har dyr overalt. Rådyr, kaniner og fasaner. Så står jeg tidligt op og får en kop kaffe og nyder naturen. Det er ret smukt. Læs også. Publikum punket ud i feminismens tegn. Pussyriot er mega sej. Hvad er din skønhedsrutine? Ha, når man har et barn, har man ikke tid til sådan en. Ikke at jeg nogensinde har haft en skønhedsrutine alligevel. Men hvis du kan nå et bad, så er det en god dag. Jeg går stadig klædt, som om det er 1998. Hvem er dine kvindelige idoler? Min mor. Fordi hun har udholdt mig. Hun er en sej kvinde, og vi voksede op med hende alene. Hun er rigtig stærk, så hun er helt sikkert mit idol. Hvordan vil du beskrive din stil? Stil? Hulemand. Nej, jeg er ikke rigtigt interesseret i mode. Jeg går stadig klædt, som om det er 1998. Heldigvis er 90'erne jo ind, men det er jo det, man kalder et lykketræf. Jeg har gået klædt på samme måde, siden jeg gik i skole, og pludselig vender tendenserne tilbage og er moderne igen. Læs også, politidroner i luften, kontroversiel forfatter indtager Heartland Festival. Hvad er din yndlingsstøj genstand? Indtil for et par år siden havde jeg en denimjakke med Albert fra Fat Albert tegnefilmserien. Det var en amerikansk serie og ret betydningsfuld for hiphop-kulturen. Og så var der en stor tegning af Albert, der sagde hey, hey, hey. Den var virkelig cool. Men jeg har desværre mistet den. Regan Boleman. Skin, hvordan har du det med at blive ældre? Når man er 18, tror man, at man er rigtig gammel, når man forestiller sig at være i slut 20'erne eller 30. Fordi man er bange for at blive gammel. Men når man er der, finder man ud af, at det er den fedeste tid. For man kæmper ikke med de samme ting, som når man er ung og vokser op. Man har så mange usikkerheder som ung, og indtil jeg var 25 betragtede jeg mig selv som en teenager på grund af måden, jeg håndterede ting på. Men nu er jeg bare ligeglad med, hvad folk tænker. Jeg er ikke bange for at vise følelser. Jeg omfavner at blive ældre, for jeg oplever kun at få det bedre og bedre. Under koncerten på Heartland Festival fik det store publikum frit udsyn til Regan Bonemans mange tatoveringer. Foto, Carsten Bundgaard, copyright Scanpix. Hvordan holder du dig sund? Ha, jeg er ikke usund, men jeg er begyndt at træne lidt for nyligt. Ikke fordi jeg er forfængelig, men fordi jeg gerne vil bruge så lang tid på jorden som muligt sammen med min søn. Så jeg svømmer et par gange om ugen. Børn kan ikke rigtig noget, når de er babyer. De ligger bare der. De sover, æder og skider. Læs også. Jeg græd under hele koncerten.
Ekstatiske fans guider dig til amerikansk rock, mamma. Hvordan balancerer du at være forælder og have et job? Det er svært for øjeblikket. Starten var det nemmere, end jeg troede. For børn kan ikke rigtig noget, når de er babyer. De ligger bare der. De sover, æder og skider. Det er det eneste, de gør. Men nu er han lidt ældre og blevet bevidst om verden omkring sig og ved, hvem jeg er og kalder på mig. Og det er svært, når han og jeg har vænnet os til, at jeg er hjemme, og jeg så pludselig skal være væk i 4 uger. Lige nu er jeg for eksempel på farten ind til slutningen af juni. Og det går så hurtigt med børn, så når jeg kommer hjem, har han lært alt muligt nyt, jeg ikke har været en del af. På den anden side arbejder jeg jo også for hans skyld. Altså jeg elsker musik, og jeg elsker at optræde. Men jeg vil gerne have, at han kan få det bedste liv, jeg kan give ham. Og hvis jeg arbejder for det nu, så kan jeg måske lykkes med det. Læs også, at det ikke kun hipster, der tager på Heartland. Festivalgæster svarer på fordommene, hvordan blev du forelsket i din kone? Det er et ret personligt spørgsmål. Men det handler om musik, fordi vi begge elsker drum and basses og dagens kulturen. Vi plejede at gå til Raus og lave skøre ting sammen. Så musik lægger grund til det meste i mit liv. Hvad sørger du altid for at have i køleskabet? Chilisauce. Jeg elsker stærk mad.